Ja, vi skal så have besøg af Lars Ole. Han er hundetræner. Goddag, Lars. Goddag. Kan du vise os nogle tricks, du kan med din hund? Ja. Jeg tror, jeg kan få ham til at lægge noget. Det er som Mulle lægter. Mulle lægter. Det er jo ikke sjovt, hvis du ikke griner, så tror han jo ikke, at det er alvor. Hvad er det, du? Mulle, kom her. Læg dig. Mulle. Så læg dig der. For Mulle. Så det kan være, hvis du giver ham sådan en godbid, som der er med til protein i, han gider at lægge sig. Ja, du kan prøve at sige det. Mulle, læg dig. Kom. Det var godt. Det kan jeg godt lide, det her. Prøv at få den, kan du få den til andre ting? Som hvad? Det ved jeg Kan ikke. du rejse dig igen? Ja. Mulle, kan du rejse dig? Kom her, Mulle. Mulle, rejs dig op. Kom nu, Mulle. Så helt ærligt, Mulle. Mulle! Den begynder at bide mig i foden. Nej, det må han jo ikke. Rejs dig selv. Hvad laver du, Mulle? Du skal rejse dig. Kan du få den til at hoppe? Ja, tag det så. Tag det så. Au. Den bed mig. Ja. Nå, vi siger tak. Ja, tak. Tak. Tak.